Velkommen til endnu en bindevideo på A-Fiskeris YouTube-kanal. Jeg skal få jer binde månedens flue nummer 1 til august, som er Harry Mary. Det er en skotsk-irlandsk flue, og den er meget populær på disse kanter. Hvorfor jeg har valgt den her som månedens flue til Mandal, det er simpelthen på grund af den farvekombination, der er. Det har jeg erfaret, at det er noget, laksen er ved Mandal godt kan lide den kombination. Jeg har startet lidt her og har lagt halen ind, og er nu gået i gang med at lave den sort krop her. Og det er igen en størrelse 8 krog, jeg binder på. Så tørner vi lige ribben, som er en sølvtænsel. Det sprang sørme der. Så ja, det var da let noget skidt. Men sådan er det. Jeg kører da bare lige herned igen. Og så får vi da lige monteret lidt nyt. Men så får jeg også se, når der er lavet lidt briller. Oh. Lægger den lige klar, og så får den lige lidt mere sort flush. Jamen, så får vi også lavet en krop, der er lidt mere, med mere volumen i hvert fald. Det er nok heller ikke skidt. Sådan der. Så må vi se, om ribben holder den her gang. Men det er jo ved at sige, inden den sprang der, det er sølv. Tænsel lige ikke små. Sådan der. Det holdt sørme. Jeg var heldig. Sådan der. Så skal jeg lige have lagt under hakket her. Under vingen, undskyld. Og det er noget lyseblå henfjer. Det er bare lige sådan lidt sparsomt. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se det oppe, hvor jeg har drejet den. Sådan der. Yes. Så skal der sættes en ving, og det er en sort eon hale, der skal være i. Så den. Og igen. Ikke så meget sparsomt. Og jeg lægger lige nogle tørn bagved. Jeg vil godt lige have den en lille smule op. Sådan. Så kan den simpelthen klippes.
En super fed slank flue her, ikke? Med de her farver. Blå, sort. Eller lyseblå, sort. Og lidt lille smule gul i. Lidt sølv til lige at give lidt flimmer. Det er gift ved mandalen. Så nu skal den bare have lidt servergrød og lidt sort lak, så er den klar. Det var alt for den her gang. Det var mundens flue til august nummer 1. Harry Mary. God fornøjelse med den ved bindestikken. Ha' det godt. Hej.